siger du? Nej, det er lige meget. Er det den der vej? Han fortalte om sit eget liv. Og lave... Ja, men han kom bare med nogle ting fra sit eget tidligere liv og sådan noget. Han har ikke været så god med sine bror og sådan noget fiks der. Ja, den er klar, den bil. Det er nok det. Ja, det er Jens. Ja, hej Jesper. Kører det, min dreng. Det her, det laver jeg til dig. Så er Jens ved at være klar nu. Ja. Okay. Jo, vi mangler ikke noget som sådan. Så... Han er servicemand, og så... ja, der får jeg mange ting billigt, jo, ikke? Altså, han kræfter med ham. Som mekaniker. Så han laver alle sådan nogle ting for mig, ikke? Ja. Og det har jeg også sagt til datteren. Ham må du sgu ikke skifte ud. Nej. Det går ikke. Det er en god mand. Datteren der. Tina. Så bestilte jeg sådan en fotomappe hos Google, Ja. hvor jeg selv... Det var sgu en meget god idé faktisk, fordi så fik du sgu noget, du kunne have mellem hænderne og kigge på. Ja. Ikke? Man gør det bare selv her, Jens. Så skal der sådan en selfie-stang, jo. Ja, men det er en selfie-stang, jo. Ikke? Nå, den kan skydes ud. Ja, men nu kan jeg se, hvad jeg filmer der, ikke? Ja. Okay. Altså, den filmer den vej nu, ikke? Ja. Også boet her, og nu skal du se, når vi nærmer os. Ja, det ser meget lækkert ud. Og jeg mener også, der er nogle shelter overnatningspladser og sådan noget. Ja, man må da kunne komme tættere på end her. Ja, vi er helt over på den anden side. Det kan du sagtens, ja. Det må de for helvede ikke kunne. Nej, der er nogle steder, det er svært. Jo. Ja, de kan ikke slippe alt deres oppakning. Så det. Hej. Ikke særlig skyld, hva'? Nå. To tredjedel af turen til det punkt der. Så er der sgu den pause. Det er så endemålet deroppe. Der er lidt udsigt. Ja. Det der, det er Aresø. Aresø, Frederiksværk, helt derovre. Ja. Det er over Frederiksværk, Skovsten. Og det var den anden sø der ved kirken der.
jeg har gjort det, ikke? Altså, jeg har været der, ikke? Altså, i de afkroge af mig selv der, ikke? Så det skal bare ikke slukke. Kan du høre vagnen? Det er vagnen, du siger. Det var det over, tror jeg. Den sorte der. Det er over bag træerne. Den er skide pisse stor. Nå. Ja. Hvis du selv skal sige det, ikke? Jamen, det er det. Altså, genialt. Det er sparkhusmand. Han er noget der. Nu kører det hele vejen i gang her. Ups. Kører helt lort. Kan man så se? Filmer den så også mig nu? Også nu? Nej, hold kæft for fanden da. Nej, mand. Det er vildt. Det er vildt, mand. Det er et pissegodt billede. Nej. Men ved du hvad, der var der på Mallorca første gang. Så var der fandme lige pludselig en ude foran min altan, du. Mens jeg solede mig. Så begyndte jeg at vinke og sådan noget. Så forsvandt sådan en spion. Ej, hvor er det imponerende. Hvordan fanden kan du? Så står den bare sådan der. Det vil jeg ikke gøre mere. Det er jo sjovt. Hvad koster sådan en, mand? Det vil jeg også have. Ja, man er bare vigtigt, at du ser lidt shots. Ja. Men det er jo også det, som Lars Monsen. Nej, der kører en anden en. Den skal du prøve at streame. Han hedder Jens i Vildmarken. Nu kommer den så tilbage, ikke? Det er sådan en auto-optagelse, jeg laver. Ja. Den ender den samme sted som før. Nå, så gør den det selv. Så Ja, ved det gør hvor den den skal det stå. selv. Nej, mand. Så kan den lave nogle runde nogle, ikke? Ved du hvad, du skal google ham, der hedder Jens i Vildmarken. Det er også en nordmand, en ung nordmand. Og han er også alene, ligesom Monsen. Han filmer alt meget avanceret. Han har også drone med selv og sådan noget. Hvad er rækkevidden? 5 km. Kan den 5 kilometer? Hvis du har luften. Nu må se, hvor vi har været hen. Ja. Kan du så dreje den, så den filmer derovre mod Tibirke Bakker? Ja, men det kommer. Nu skal jeg lige have skoven her. Ja. Jeg skal op i luften. Det Okay. ærger mig altid. Og det er på din smartphone, det kører? Ja. Nej. Det er bare skærmen, jo. Den er bare skærmen. Den er Nå ja. controlleren, det er det her. Så forbundet med det. Kickshots, så skal jeg se. Der plejer at være afstand, der er forsvundet et eller andet. Det er pisse til. Nu flyver jeg rundt om den kirke der. Nu filmer den så den kirke. Nu flyver den rundt om kirken automatisk. Jeg håber, jeg holder mig om. Så får man sådan et billede af landskabet også. Klarer sig selv. Må jeg se den? Ja, du må gerne løfte den. Du må ikke røre noget. Nej. Ja, så er far ude og kigge på naturen.
Nå Jens, hvorfor er den så tæt på? Jeg kan høre, den er rigtig fed. Den er lige over os.